snart til at komme op, så jeg skal, synge til MGP i dag. Men jeg må også lige se, om der er nogle lækre ting, der er i den der fede butik. Så nu tænker jeg at tage noget tøj på, og så går jeg derhen. Nå jo, den vigtigste ting. Jeg skal jo have den her på, så jeg kan vise, at jeg er en af dem, der skal til MGP. Så nu går jeg vist bare derind. Hej, jeg skal til MGP, så jeg går lige herind. Hvad tror du lige, du skal have, hva'? Jamen, jeg er en af dem, der skal synge, så må jeg ikke godt komme derind? Tror du ikke godt, jeg må det? Nå, men hvad hedder din sang så, lille ven? Den hedder Alle tøserne bag min ryg. Nå, men det skal jeg da lige se på listen om, hvad nu det hedder. Om det står her på listen, at alle pigerne bag min ryg. Ja, det står lige der som den første sang. Du må gerne komme ind. Bare kom. Tak. Så må jeg komme ind nu? Hvad? Nå ja, det må du gerne. Det var faktisk ret pinligt det der, så ja, hej. Nå, men så må du også bare stå her og hygge dig. Nu skal jeg ind og se lidt MGP. Ja, husk at købe nogle ting i den der gode butik. Så ja, vi ses. Eller godt. Nej. Nå, nu skal vi så også ind i den der fede butik. Hvad var det her? Jeg elsker MGP. Kan man så tage den her på hånden? Det tror jeg godt, man kan. Den tror jeg køber. Den putter jeg lige ned i kurven. Sådan en goodiebag og en lille nøglering, der står MGP på. Lad mig lige se ned i den der lille fine taske. Der er solbriller. Wow. Og lad mig så lige, lad mig lige putte den der ned igen. Wow. En drikkedunk, der står MGP på. Og så sådan en her, man kan sætte på tråden, hvor der står, jeg elsker MGP. Er der mere? Nej, men det var da godt nok nogle fede ting. Og så hører tasken med dig til. Ej, den tror jeg simpelthen, jeg bliver nødt til at købe. Men hvad koster? Hold da op, den koster 200 kroner. Hvad koster den? Okay, den koster kun 30. Tænker, da jeg køber begge to. Så ja. Men er det ikke et eller andet med, at den her, den kan blive, når man sådan gør sådan her. Jo, det tror jeg. Jeg må vist hellere gå hen til betalingen med det her. Nå, nu skal jeg da også lige lægge det her op på båndet. Nå, det bliver 3.000 kroner, unge dame. Der stod altså kun, at tasken den kostede 200 kroner, den der den kostede 30 kroner. Så det kan jeg ikke helt forstå. Men det kan være, at prisen den stod forkert, for den her maskine, den har desværre altid ret. Nå, men så betaler jeg sgu bare for det. Ja. Vær så god, her er der penge. Tak. Så har jeg også lige fået en god løn her. Jeg snit ham først. Jeg skal engang ind og se MGP. Woohoo! DJ spiller til din musik. Du er brandvarm, du er helt unik. Woo! Intet er som det plejer. Det var faktisk bare mig, der jeg spillede begge to. Både ham der sad i kassen, ham der lukkede mig ind, og hende der sov. Husk at abonnere. Tryk på knappen dernede, det er helt gratis. Så vi ses i næste video eller vlog, hvad nu det er. Hej hej!